Okay, så jeg var i normal, og der fandt jeg den her kæmpe mystery bag, så nu vil jeg bare unboxe den. Okay, så den første ting, det er de her to sådan headbands. Og så er der sådan en her, My Scrubster. Og så er der en face roller. Og en beauty blender. Og så sådan en her deodorant. Og så en til af den. Og så nogle negle. Og så sådan nogle face cups. En til beauty blender. Og den her. Så det er den her jelly blush. Det er sådan body oil. Og så sådan noget til håret. Ja, det var min unboxing. Hej.